til vores LOL gameplay. Nummer 1. Ja, og vi skal nok... Og undskyld, hvis jeg ikke hører mig så godt, for jeg sidder en lille smule væk. Men fuck det. Jeg har så undskyld, fordi jeg har en Zyra. Men jeg har jo ikke fået lavet en ting herinde. Nå, tog vi logge ind? Ja, for fanden, rulle nu. Ej, jeg skal bare rykke helt lortet hen. Så begynder vi. Ja, og vi spiller altså bare kost. Ja, fanden. Jeg håber fandme ikke, de kommer til at høre mig for mig. Hey. Hvad så? Nå, Togi, han skulle bare lige have sin hund. Hvad sådan her? Ja, så Nu og kan jeg jeg er lige blank, og så er Togi Dr. Mundo. Han ligner sgu ikke en doktor. Så har han selv brug for lægehjælp. Nå, og Togi, han skal bruge liv. Hold din kæft. Fandme skal snakke ordentligt. Jeg vil have en lille kildekamp. Okay, så vi kan bare købe med i liv sammen, og det er godt. Og så må du også gerne købe noget andet. Jeg er ligeglad. Jeg køber 6 bit. Jamen, det elsker Togi at købe, men elsker at købe 6 bit. Kæft, det er lækker. Du er lækker. Sådan der, nu doktor. Nu er lægen Mundo, der selv har brug for det lægehjælp. Kæft, man, de mus, det er fandme varmt. Ja, og jeg spiller på Togi, så spiller han på min, fordi at han vil ikke. Det bliver kedeligt, hvis I ser på mig. Ja, Togi, det er mig, som går med. Okay. Jamen, Togi er med. Okay, men jeg går med uanset hvad. Jeg skal ikke diskutere det nu. Togi, du skal så top. Togi, der skal ikke 2. Jamen, jeg får altid gå med. Jamen, så fanden du ikke en midtplayer? Hvad fanden er forskellen? Ja, at jeg er bedst i midt. Hvad gør du egentlig bedst til? Hvad? Hvad gør forskellen så? Jamen, sådan er anvendende bare... Ja, du er bedst bot og top. Jeg ved ikke rigtig, om det er bot eller top, du er bedst. Du danser altså med spærser. De små børn bliver bange for mig. What the fuck? Jamen, hvorfor fanden kan du bare gå bot eller top? Fordi jeg kan ikke finde ud af det. Hurtigt. Nå, vi skal ikke sidde og diskutere det nu. Hvad har du egentlig købt? Du har købt en kamp. Nå, godt du har købt liv. Det er nemlig pisse glad. Kan ikke engang slå dig. Kommer de ikke snart? Jo. De røvhuller. Muligt. Og kæft, men prøv at se, hvor tæt på jeg står på tårnet. Der er røvhuller. Se, nu kommer der blod over det hele. Hjælp, jeg dør. Kommer nu med det lille rotte. Vi kan ikke nakke ham, han er alt for overpower. Nej, det er han så ikke. Jo. Nå, men det kan godt være, at han tidsklump skader rimelig meget, men det skal nok til at dræbe også. Det gør lige sådan der også, for vi er hele tiden. Det kører jeg så meget. MKS, kan det hedde. Ja. Minions. Sådan. Nu kan I se, hvor hårdt jeg sulter til det her game. Nå, du kan snakke ham. Den klamme mongol. Okay, stop. Du dør. Jeg gør kraftigt mig. Oh my god. Ej, røvhul. Kæft, mand. Han er så totalt hacker, mand. Og så kan du godt gå top nu. Nej. Jeg går, hvor det passer mig. Jeg går også oven på dig. Jamen, jeg synes, det er jo kun dig der er top, og det er alle de andre igen. Så det er jo faktisk rimeligt, jeg går. Nej, I er med på det.
fanden er nu det? Hvad så? Nu så mødes vi kraften, og igen der. Der er bare ildkugler rundt om, hva'? Det kan du ikke slå. Nej, Jeg snakker ikke til dig, men det koster bare liv. Hvad fanden er det for noget? Det er død for liv. Hvad fanden er det for noget hacks, så? Okay. Det er det. Det er da kraftedeme. Jeg tror, når videoen først kommer op i nat eller et eller andet. Hvorfor det? Fordi at sidste gang vi lavede en, der fældede totalt meget, fordi det tog for meget internet, så havde jeg ikke nok internet eller andet. Nå, okay, vi recorder. Så var jeg med. Det er flot. No homo. Miss Fucker 60 kommer nu hen til mig. Nå, det er godt, du endelig kunne få så. Det har sgu da været hele tiden. Hvad fanden gør det der ingen B, eller det der en W-indgreb egentlig? Det er W, skal jeg give 10 liv per sekund, oh my god. Det er kræfter med dårlige indgreb, som koster liv. Ja, okay, det gør man. Det er fandme da dårligt. Okay. Oh my god. Hold kæft, hvor har man en dårlig en. Det er helt vildt. Kom her, Raja. De var så alle gode, hvis man bare kan styre dem, ikke? Styr dem. Kraften kan også styre dem. Det er bare selvclean, det er helt... så nu dør jeg. Ja, jeg kan tage sådan noget. Kæft, der varmt derinde. Puh. Nå. Men ja. Giveawayen, den er jo som sagt startet. Ja. I er velkomne til at komme ind og så skrive. Jeg deltager. Som regel. Okay, hvis I hører sådan en klam lyd, så bare min højtaler fedt. Jeg ved sgu ikke helt. Nå, jeg skulle da vise fornet. Nej! Disconnect. Nej, ikke alligevel. Nu skal jeg bare lige have kigget på min lille bedste. Ja, og jeg er ved at blive lidt snobbet. Snobbet, det er det for mig. Nej. Det var ondt sagt. Ja, men jeg kan lide det. Hey, Miss Fucker, du kommer bare her. Nej. Kom nu bare her, din lille son of a bitch. Kom her, lille son of a bitches, paintball machine. Lol, det er en paintball machine. Hvad fanden står bare her fedt af røvhullet? Goddammit, nu forstår jeg, hvorfor du gør det. Ja. Okay, Lukas, vi går direkte efter ven, vi gider ikke vente her, fordi han leger jo til klokken 5. Ej. Hold kæft, man, du slog en skid, der lige før. Hold kæft, han lå. Af øst. Et gris. Sydøst. Hvad de fodrer med? Et træt, Lukas. Det er ikke. Om det du ser ud til. Du snakker ikke så meget, som du ser ud til det træt.
Jamen, jeg synes bare ikke, der er meget at tale om. Vi skal sgu finde på noget. Men vi kan altid finde på noget. Ja, og jeg køber måske ikke lige den rigtige sko til hende. Nu, altså hvis I synes det er nederen, ikke? Og så hater I bare mig. Nej, så er det bare no homo og dem er... Jamen, så kan I sgu bare lade mig se. Altså. Nej, det har han ikke sagt. Det er jo ikke. Hold kæft. Det er flot tøj. Jamen, jeg er heller ikke sur. Hvad? Nå. Jamen, så gerne viske mig lige. Og det mente jeg faktisk. Så. Nå ja. Hvad kan vi lave? Ja, du kan prøve at til. Nå, nu kæft. Du prøver at lade være med at sådan klang, så skider jeg okay. Nu blev Erling, min klasse, pisse sur. Ja, fordi du ikke lige havde lavet den lektie, eller hvad var det? Jeg havde lavet en lektie. Nå. Det var bare fordi, at hun spurgte mig om noget. Hende selv, så da hun spurgte mig om noget, så svarede jeg, så blev hun pisse sur. Det var forstyrret dem bare. Ja, i Norge. Noget, der findes nordmænd. Ja, yes, jeg ved ikke. Ej. Nå, okay, men godt siger ikke så klogt, at de kommer op og får den. Op og tatter. Ej, satan, du dør igen. Hold kæft, din loop, så går det bare væk. Bare røvhuller. Hvad sker der egentlig? Nå, okay. Hvad? Satan, jeg dør mit angreb, fordi jeg mister liv. Satan. Hvad fanden er der for nogle angreb, det her? Dødsangreb. Jeg har ikke ret meget liv tilbage på satan. Hvordan kan det være, at jeg mister liv af alle mine angreb? Alle dine angreb? Ja. Det var sgu ikke det. Prøv at se mig, Lukas. Oh my god. Nu dør jeg. Satan. Jamen så sluk for angrebet. Hvad fanden? Jamen gør det. Du trykker på den knap, du startede med. Syv der hjælp. Trit. Kom nu. OMG, KS. Nej, nu dør jeg mit angreb. Kæft, Lux, jamen, du kan faktisk ikke engang dø af din angreb. Jeg har et liv tilbage. Røvhul. Altså ikke dig. Kæft, jeg elsker bare et første angreb. Skader og besvarer som bare med energi. Okay, jeg går lige så sådan en misfortune. Jeg tror ikke lige, du mistænker. I got a back shit. Oh. That's cool. Attack speed? Yeah. Attack speed. Attack. Nej, jo. Jeg skal lige så godt bare hjælpe. Kæft, det kommer til at tage lang tid at rette det her. Nej, jeg har rendet det her. Denne video, det kommer sgu til at tage lidt tid. Nå,
Okay, men jeg var lige bare der hjælper dig. Mig? Ja. Så gør jeg bare midt. Gør du bare. Respekt, det er til nabolandet. Det er så nordmændene. Konservativer, der kunne det ikke hælde der. Bruger du stadigvæk det der angreb, hvor du... Men kan jeg lige lidt ud af det? Nå nej, hvad er grunden til det? Nå, jeg kan rykke. Nå, det siger jeg ikke. Jeg tror, jeg er helt. Jeg tror ikke noget med at nære, hvis jeg var 20. Hvad laver du? Og der er ikke noget med at nære. Nej, kommer det. When I was sitting, when I Nå, okay, vi har lige brug for hjælp til op. What the fuck? Hvad? Din computer slukkede sgu da. Jamen, hvad Er du fanden? stadigvæk med i game? Jamen, hvad fanden er det for noget? Hvor er du henne? Jamen, du er åbenbart død. Ja, den var sgu da aldrig bare slukke min computer. Nå, okay, YouTube, men lige pludselig, så slukker min computer bare. What the fuck? Hvad til mig, du... Ja? Ja. Tak for det. Undskyld, hvad laver du? I stedet for ikke. Men snæl. Snæl er ikke min hund. Jo. Det er min plejemor. Ej, nej. Jeg har ingen plejemor. Jeg bor hos fast forældre. Det skulle du ikke tro. Hold nu kæft. Din mor og far skulle skilt. Det ved du ikke noget om. Det ved jeg sgu ikke. Nej. Din far bor hos Marie. Nej. Og din mor bor hos Tom. Nej. Jo. Nej. Okay. Er de skilt igen, eller hvad? Okay. Men det er ikke noget drille, sådan noget mere. Kun hvis jeg selv beder om det. Det har Lukas ikke gjort. Han har bare været rigtig flink og støttet mig igennem alt. Det gør Lukas. Nej. Skal vi lige få det tårer her? Hvad fanden var det for lyd? Hold kæft, jeg ikke vandt til din computer. HP. Eller Acer. What the fuck? Det var bare sådan en gay sang. Men det var bogstaveligt en gay sang. Hvad? Hvad fanden i fucking satan? Lukas, hvad fanden sker der nu? Hvad fanden er den gang i? Computeren den er sgu helt ud af skide lige nu. Hvad fanden er det? Lukas? Hvad fuck? Ja. Fanden i Hvad er der? Prøv lige at se, hvad fanden er det? Den kommer ud. Lukas, prøv lige at se. Du kan se. Fuck. Lukas. Prøv lige at se. What the fuck er det? Da jeg startede computer, så kom det her. Rollercoaster, Tobi. Tejeren, det. Skal det ikke
Jeg tror, er det demo? Lol, jeg troede, du havde hele lortet. Det havde jeg også en gang. Så blev min computer bollet. Slettede jeg det. Og Looking for a city. så er jeg på vej ind i nej. Og jeg kan ikke lide Spotify. Looking for a city. What? Fuck. Kom min lille bøsse søster. Lucas of Legends, lol. Okay, jeg lukker lige min hund ud. Spændende. I'm back. Og jeg har ondt i halsen. Lukas, jeg kan ikke disk, eller reconnecte. Nå. Det kan jeg godt. Okay, det bliver pisse svært for mig. Fordi Jeg kommer 2 GB med. det bliver pisse svært for mig, fordi jeg er en pisse lav level. Det, så er der 5 der var med video der. Oh my god, jeg har mange penge. 5.000. Okay, det kan du købe. Hvad skal jeg købe? Jeg køber kun liv. Okay. Ej, jeg køber kun attack speed. Ja, og så skal du også lige have en skov. Han skovl. En skov. Nå. Det var min lille søster. Okay, jeg venter lige en halv time, så har jeg fået lort sted. Ja. Jeg tror, jeg skal snakke lidt. Hvad? Jeg tror, jeg skal snakke lidt. Snak lidt. Snakke lidt. Snak lidt. Gud kæft. Skal vi have det lidt? What you? Yes, nu går vi med rammesvin. Der var lidt specielt der. Jeg har lidt ulti. Lidt ultimate. Hvor meget liv har du? Og 1610. Ja, 2000. Var det ikke lige, jeg skulle købe egentlig? Jo. Chokgas, det er fandme mig, det der. Goddammit. Goddammit. Stat på, det er mit kill, det der. Goddammit. Er der ikke flere, jeg kan mærke her? Nej! Fuck. Hun fik kribbet kæde. Kæft, det er hun god. For satan. What the fuck? Hvad gør vi special? Hvor er Lucas? Jo.
Hvad gør med specielt? Det giver dig lige også. Du kan altså sætte den der. Nej, jeg er tæt på. Kæft, jeg var tæt på nakken. Der var ingen, der fik den. Og jeg bollede bare ud af. Hvor lang tid tror vi er optaget? Jeg tror vi er optaget. I snart en halv time. Ja. Men så bliver der helt stille. Totally shut the fucking up. Kan man egentlig sætte det her LOL game på pause? Fuck. Nej. Okay, hvad hvis vi skal spise lidt med tiden? Hvad gør man så? Men så er det værd. Oh my, what the fuck? Hold op, der er en kraftedeme helt helvede til ude. Oh my god, jeg tror, den computer slukker igen, for den er ekstremt varm. Men så må det være. Jeg hælder vand over den. Så meget liv. Skal jeg ikke en skid på, så er det Oops. Friendly son of a bitch. Din son of a bitch. Okay, så du er astma. Kan det godt være? Nej. Nå ja, det siger vi ikke det her, fordi så bliver der en, der bliver sur. Der hedder Mads Lækgaard. Skal vi sige, hvad vi synes om ham? Så skal der... Bare Lukas. Ja, nej, ikke. I hvert fald sige, at vi ikke kan lide ham. Det er også sige, at ingen kan lide ham. Nå, jeg synes, det er godt for det. Og det er ikke engang løgn. Han har abonneret på den, men han tror han ikke. Jeg tror han det tror jeg ikke han er bagefter. Ja, han er jo ikke i skole i dag. Nej, for det han blev åbenbart, han bliver altid syg i de sidste timer. Ja, lige inden vi har været musik og sådan noget. Der bliver han altid syg og har det dårligt. Hver dag. Jamen det er da også klart, at sådan en dreng ikke kan have det godt. Det kan jeg da godt forstå. Men alligevel... We hate you, motherfucker. Og vi er ligeglade, om du pusher på slag på os. Du kan bare gå med. Vi kan gå fra hende. Lukas? Fortæl den en joke der med dem der, når det er helt sikkert. Nej, faktisk ikke. Hvorfor ikke? Tror jeg ikke. Hvorfor ikke? Tror vi skulle hate for det? Nej, det ved du ikke. Altså, hvis nogen er bøsse, så gør vi. Lukas, kom i Russia. Looking for mig til det. Lukas, du går bare først ind i tårnet, så kommer de der. Sådan er det. Hallo, der er land, der kommer bagfra. Kæft, mand. Det kan jeg sgu da godt se, men altså, jeg vil have taget det. Ja. Du må undskylde, min far er sådan lidt mærkelig. Nå, men det gør ingenting. Det var vist lige lidt dumt af mig. Havemongol, mand. Var det vist lige lidt dumt af mig, det der? Kom nu. Nej, for satan da. Havemongoler. Kommer Garan gående? Garan. Hold kæft, det er for dårligt score, det her. Ja, din score, den er helt vildt dårlig. Du skal ikke vise min. Jo, jeg tror også, jeg skal vise din. Den er ikke lige der. De så den ikke. Okay, det er dejligt at se min computer, den ikke lækker. Den lækker lidt.
Det er din kører med 15, nej, jeg tror, jo, med 15 FPS, tror jeg. Hvad? Okay, for mig kører din computer med FPS. LOL, prøv at gætte mig FPS, den kører med. LOL. Den kører med 10. LOL. Hold kæft, det er godt. Har du tid, Garan? Nej, det der, hvis du skulle også lære det der en lille gameplay med det der læste du. Ja, jamen, det gør vi da også bare lidt senere. Du gør det bagefter. I hate nothing. I not hate you. Kæft, man. Skal vi ikke bare dø eller et eller andet? Okay, skal vi ikke bare dø? Nej, synes jeg. Ups. Tekniske lydproblemer. Sådan der. Sorry. I'm sorry. Hvor det er fedt. Fedt, ikke? Der er 2 bøsser, der stod i omklædningsrummet, ikke? Og så de andre bøsser, de stod udenfor. Så spørger den ene, så siger den anden bøsse, hvordan kan det tage så lang tid? Og så siger den anden bøsse, det tager nok så lang tid, når man bliver ved med at tabe sæben med vilje. Hvad er det så, Lukas? Det er simpelthen en helt anden måde, at fortælle. Ja, men kan du så fortælle os den? Den er god. Du er god. Det ved jeg godt. Hvad? Hvor? Jeg kan own dig, og stort set, så ved man, jeg kan own de fleste i Danmark. Jamen det er vist også, fordi du bruger noget. Hold kæft. Jeg synes bare, du skal holde en gift. Ja! I må meget gerne skrive, hvis en af jer, der spiller AVA, som er danskere. Der er fandme ikke mange af dem, der spiller. Hold da kæft. Kommer lige hen. Tror hun er noget, Okay, det er hun sgu også nogle nakker. Hun er en led kælling. Og hvis I ser et eller andet, som hedder Dr. John eller Noob.dk, som lægger en video om os på YouTube, så skal du, ud over introen selvfølgelig, så skal I skrive noget i kommentaren, så uploader vi en mega pinlig video hvor han snakker med en pige, og det går lidt over til det seksuelle. Okay. Jeg kan også se, det er i hvert fald noget med BJ, du kan gøre. Hvad? Nå, jeg må ikke. Ja, jeg føler mig levende. Satan. Nå, for satan. Nå, på den måde. Yeah, I'm living here. The living room. Nå, hvad fanden er det for noget? Du sagde ikke lige ja. Giv op. Du sagde ja til at give op. Jeg kender det sgu da ikke. For fanden, nu kan vi op. Jamen, jeg ved, hvorfor fanden tabte vi? Jamen, det var fordi, at du også sagde ja til at give op. Og der er den mongol, der kommer nok os. Nå, men det var fordi, at jeg spurgte dig, om de give op, men det vidste du ikke, hvad det var. Eller det troede jeg, du vidste, hvad det var. Så sagde du ja. Nå. Og så... Nå, men... Ja. Nå, men vi siger bare hej hej. Hej hej YouTube!